Crush what size? Filmer den? Jeg skal lige ind og sige, at det er vores... Blot, kom med. Det vi ser her, det er ligesom at være i Tivoli. Ligesom at være i Tivoli. Øj, nu er jeg god til at stå af mig. Vi kommer ikke til at det her. Prøv lige at give pres den vej, så vi skal skubbe den. Slip, pres lidt. Det bliver der noget fra de minutter. Det holder jeg også. Nu holder den lidt. Grab den, når du fucking ved det. A.k.a. grab. Hvad? Det er ligesom at være i Tivoli. Det er fint. Den der pind der, ikke også? Hende på bordet. Og jeg synes bare til den der. Det sidste gang, da jeg skulle parkere væk, der faldt jeg ned imellem. For helvede var der ikke ret meget plads her, mand. Holder du? Ja, jeg spørger han lidt. Det er meget hårdt før. Hvad? Hvis jeg får på stolpen, så giver det lidt mere afstand. Det er smerte. Nej, der er kun en lille sekund. Det er svært nok. Hej, hej! Har du fået din nejder egentlig, vel? Ja, ja. Det er svært med klip, bare. Hej, hej! Jeg vil så godt til det! Ja, det er bare... Det var ikke det, jeg fandt på før. Du må sørge for at ligge med det, skal du ikke? Det må være rigtig fint. Nå, ja, hvad? Nej. Bare lad os kigge. Nej, hold det. Nu. Ja, det gør jeg sgu. Det går bare til dig. Det kommer igen, Thijs. Jeg tager nogle ting op. Eller lad være. Ja. Det er for godt med røv. Det er røvsen. Spread my ass. Og så kommer vi med den skarpe kommentar igen.